Hej, det er Kamp fra kommunen. Jeg kunne godt tænke mig lige at snakke med dig en gang. Hej, du har ikke betalt din husleje og din elregning og din internetregning og din vandregning og de mekanikere, der var her sidste uge. Og så har du så heller ikke betalt for så meget mere. Det vil vi godt have nu. Så får du bare lige en 100, mand. Skal vi se? Så er det en aftale, ikke? Nej, det er det slet ikke. Det bliver 3 millioner for her. Nej, det kan sgu ikke passe. Det går jeg ikke med til. Det går jeg ikke med til. Så må I sætte mig på gaden, hvis det er det. Så gør vi det. Nej. Jeg er rig, nu får jeg mig et hus. Jeg er god, jeg har tjent mine penge igen.